Eksterne læringsmiljøer er en vigtig del af naturfagsdidaktikken, og det er flere grunde til. Den læring, der sker i de eksterne læringsmiljøer, støtter godt op om den læring, der sker i det formelle uddannelsessystem. Eleverne oplever tingene konkret, får flere sanser i brug og får kroppen i spil. På den måde så er der mange udbytter, de kan få her, som de ikke direkte får i skolen. Naturfagslæreren kan bruge eksterne læringsmiljøer i undervisning på flere måder. Eksterne læringsmiljøer kan give nogle udbytter hos eleverne, som ikke finder sted på skolen. Og læreren kan kvalificere de udbytter ved netop at tænke dem ind som ressource i undervisningen. Det her tema det kan bruges af lærerstuderende til at kvalificere deres egen lærerprofil. Ved at arbejde med det under studiet, så bliver de mere tilbøjelige til at inddrage det som element, når de kommer ud som færdige lærere. Og det vil være med til at kvalificere dem som lærere og være med til at udvikle en naturfaglig kultur på skolen. Eksterne læringsmiljøer er højaktuelt i øjeblikket. Skolereformen lægger op til, at man skal arbejde med den åbne skole, at skolen skal åbne sig for det omgivende samfund, de eksterne læringsmiljøer og modsat. Så på den måde så tror jeg, at vi fremadrettet vil se en større samtænkning mellem de eksterne læringsmiljøer og skolen og en kvalificering af de tilbud, som bliver givet fra de eksterne læringsmiljøer, udviklet i samarbejde med skolerne.